For lige at relatere wordings, hvad er det går ud på det her? Det er det, at vi skulle skrive ned om det, vi læste, ikke? Så skulle vi skrive med vores egne ord. Genfortælle med vores egne ord, hvad det handlede om. Ja. Her på Vibeholmskolen arbejder de med den nye læseteknik, som de kalder turbolæsning. Og i dag er det lærer Brian Dalcortivo, der står for undervisningen. Jamen, vi har jo gang i noget turbolæsning, som skal gøre, at eleverne gennem en langsom læsetræning, ironisk nok, når det hedder turbolæsning, men faktisk bliver hurtigere og bedre til at læse. Har I brug for hjælp, eller kan vi vide til de andre? I kan godt selv. Ishøj Kommune ansøgte en pulje i Undervisningsministeriet og fik penge til læseprojektet. Et projekt, der foregår på alle skolerne i Ishøj. Marianne Gjelstrup, der er læsekonsulent i Ishøj Kommune, mener, at projektet er meget vigtigt. Det er nødvendigt, fordi vi ligesom alle andre kommuner kan se, at læseresultaterne er ikke som de skal være i udskolingen. Og der bliver man nødt til at lave noget forskning på, hvordan kan vi undervise på en anden måde. Og det er netop denne forskning, som læseprojektet på Vibeholmskolen er en del af. Her arbejder eleverne videre med læsningen, og det er især de fagligt tunge tekster, som der er fokus på. Og vi gør det netop, fordi vi oplever, at det der med at læse fagtekster, det er rigtig, rigtig svært. Og eleverne kommer ud for mere og mere af det, og det er rigtig svært at gennemføre fysiktimerne, geografitimer, biologi, matematik, hvis ikke man kan fagtekster. Men man kan læse rigtig flot om fotosyntese, men man forstår det faktisk ikke. De nye muligheder ændrede også folks måde at tænke på. Mange unge gjorde oprør mod den ældre generations traditioner. Arbejdsmetoden er en meget detaljeret gennemgang af teksterne. Man starter med at læse hele teksten op, og oftest vil det være læreren, der gør det. Og de skal følge med i teksten, gerne med, hvor fingeren følger, sådan så øjet får lov til at arbejde med og kan se, jamen, okay, de der ord bliver udtalt på den måde, og øret sidder og lytter samtidig. Og typisk vil man så bagefter som lærer genfortælle, det var faktisk det her teksten, den handlede om, med sine egne ord. Og i de første par gange, så vil man også som lærer så bede dem om måske selv at komme med nogle bud på, hvad kan vi skrive op for at huske det her. Har det været svært? Lidt i starten. Hvad synes du, der var svært ved det? Det var at læse en lille bid af teksten, og så forklare med mine egne ord om det, jeg har læst. Det var lidt svært for mig, synes jeg. Den nye læseteknik kræver lidt tilvænning, men Mohammed kan godt mærke en klar forskel i sin læsning. Jeg var ikke så god til i starten. Der læste jeg bare ud af, og så forstod jeg ikke altid den teksten, men jeg forstår mere nu. Lige nu er vi bare i afklar. Også deres lærer Brian kan se, at teknikken virker. Ja, det synes jeg. Men det er jo mest ud fra elevernes egne udsagn. Vi kan også se det i hastigheden, de arbejder på herovre selvfølgelig, hvor i starten var der jo meget nyt, og vi bygger hele tiden oven på det, de har lært. Så nu kan de jo meget selv i forhold til, hvad de kunne i starten, hvor det meget var læreren, der viste for dem, eller modellerede det, som man også kalder det. Nu er det blevet mere selvstændige, og det er da i hvert fald en progression, man kan se, ikke? Vi forlader klasseværelset på Vibeholmskolen og springer op på rådhuset til Marianne Gjelstrup. For projektet er netop startet, så det kommer til at kræve en del tålmodighed at komme i mål. Det her er et langt, sejt træk. Det her det har kørt nu her fra efterårsferien til nu. Ishøj Skole mangler den, laver det til foråret. Og så har vi på kommunalplan aftalt, også i skoleledergruppen, at det her det fortsætter hele næste år og hele næste år. For det er først nu, at metoderne, altså de er jo ikke engang lært endnu, de skal ind under huden på lærere og på elever, så det bliver sådan et langt spiralisk princip, hvor vi går lidt tilbage og lidt frem, men ikke noget nyt. Vi skal bare blive ved med at arbejde på den her måde. Men ja, du siger, det er et langt sejt træk. Hvad håber I, at det ender med? Vi håber selvfølgelig, at det ender med, at vi får flere elever med fra 7., 8., 9., 10., som godt kan læse de her faglige tekster med et højere udbytte. For det handler jo nu om at få en ungdomsuddannelse. Og det er jo det, der er vores mål.